faktisk med mindre. Jo. Hvor mange? Hvad har du ellers? Hvad koster de stykker? De koster om. Men altså, så tager jeg jo. Ja, men det er ja, nu var det. Tak for det. Ja, hvem er det bakker? Det kan da godt være. Nej tak, nej tak. Han har lodder nok. Nå, er det ikke været spillet ud på? Ja, der står jeg har vundet. I hvert fald være meget usædvanligt. Spise. Med Nexø. Live on camera. I kan finde det på YouTube i næste uge. Sådan spiser en engel. Haps! Mamma skal have snaps! Det skal du glæde sig på vej hjem, fordi der har vi faktisk også med. Skønt, I love. Vi har det faktisk de glade sømænd med haps. Nu skal vi have snaps. Ja, vi skal have snaps. Og du kan rent faktisk også vinde CD'en med glade sømænd. Haps. Ikke, jeg vinder CD'en. Det er ingen tvivl. Vi har taget med. Og jeg glæder mig til brød.